Thymann, efter 2 9-målsnederlag i træk, så får I en sejr i dag. Hvordan er det? Så starter du den sådan. Nå, det er jo dejligt. Som jeg sagde før kampen, så havde vi et mål nu, og det var sikre 9. pladsen. Og det gjorde vi. Så aller glad. Kan man sige, at I har sådan lært, især den seneste kamp, hvad man ikke lige skal gøre, og så prøve at forbedre det? Jamen altså, hvis man ikke lærer sin nederlag, så er man jo sådan... Ja, så kommer vi i hvert fald ikke videre. Jeg ved ikke, om... Det kan godt være, at vi lærer det. Vi formår i hvert fald at holde bolden i gang bedre, og pressene bliver ikke... altså, de får ikke lavet så mange frikast, som Skjern gjorde. Så hvis vi ikke vidste det i forvejen, så har vi i hvert fald lært det nu. Dig selv, du går ind og rammer nogle rigtig vigtige mål i kassen. Hvordan var det også? Nå, det er jo altid rart at spille godt. Især fordi, at der er ikke mange tilbage, og jeg har været meget træt af mine egne præstationer de sidste 4-5 runder tilbage. Så det er rart endelig at komme på sporet igen, og jeg tænker også, det er et fint tidspunkt at blive klar igen. Eller spille godt igen. Ja. Nu har I sikret jer nogle pladsen, som du selv er inde på. Hvordan er det at 2 point over i nedrykningsspillet, og så være... Altså det bedste hold blandt fra 9 til 13? Jamen det er jo surrealistisk et eller andet sted. Altså, det har vi sgu ikke set. Ej, den har vi overhovedet ikke set komme. Altså Dennis går stadig praler med, at vi kunne komme i top 10. At han kaldte den første sæson, men... Ja, så vi har bare spillet godt, og vi har så godt hold, og vi er pisse gode. Så jeg synes egentlig også, det er fortjent. Altså. Ja. Skive lørdag. Mm? Hvad bliver det for en kamp? Det bliver forhåbentlig en kamp med fuld hal, og det her gang i den, det er jo Arne Damgaard, der kommer tilbage i LMI-hallen, eller i VF-arenaen. Så han skal selvfølgelig have en forfærdelig udbanetur i LMI. Det vil vi glæde os til at se. Tillykke med sammen, Mads. Tak.